Jeg er i gang med Ingrid Sweater fra Petit Knit, og er faktisk i gang med at strikke mit ærme her. Og nu er jeg nået til række 19 i mit diagram, hvor at vi har et segment med krydsmasker, og man kan godt blive lidt forvirret, når man sidder med et diagram og indtagninger om, hvordan det skal læses, så derfor så vil jeg lige filme det her. Jeg har lige printet diagrammerne ud her, og hvis vi kigger på det her, som er de størrelser, jeg har stående her, så skal vi simpelthen bare starte helt herude, når vi starter på krydsmaskerne. Så selvom vi har lavet indtagninger hernede, så starter vi altså her, når vi starter på et nyt segment. Så for de her størrelser, der starter jeg med kryds H, kryds V, læser igennem her, gentager i firkanten, indtil jeg når til omgangens start, hvor jeg starter herover igen. I de andre størrelser, som jeg har stående her, der starter vi med 2 ret og kryds H, kryds V, og gentager, indtil vi kommer hen til de sidste. Hvad har vi her? 6 masker, og når til omgangens start igen. Så jeg starter altså her med kryds H, og så strikker jeg lige hen til den første indtagning, jeg har her, imens jeg strikker det her segment med krydsmasker, og så viser jeg lige, hvordan vi læser videre i diagrammet. Nu har jeg strikket lidt videre på det her ærme, og har lige strikket en omgang med indtagninger. Det vil sige, at jeg har strikket 2 ret sammen i starten af min omgang, og 2 ret sammen i slutningen af min omgang. Så nu har vi altså 2 masker mindre i den her sekvens med krydsmasker. Så hvis vi lige skal prøve at kigge på diagrammet en gang, så var jeg på række 24, da jeg lavede indtagninger, og nu mangler jeg altså en maske i starten af min omgang og i slutningen af min omgang. Så fra nu af, der læser jeg en maske inden. Så den her, den udgår, så jeg læser altså herfra og strikker 1, 2, 3, 4 retmasker, kryds V, gentager ind i firkanten, indtil jeg har en maske tilbage på omgangen, strikker en ret, og er tilbage ved omgangens start, hvor jeg så fra nu af læser en maske inden. Når jeg kommer længere op og laver en indtagning mere, det vil jeg tro er lige her omkring, så udgår der altså 2 masker, så når jeg har lavet den indtagning, så læser jeg herfra. Og det samme med det andet diagram, som hører til de her størrelser, der er jeg på række 25 her. Hvis jeg lige har lavet den indtagning her på række 24, så læser jeg altså herfra, strikker 1, 2, 3, 4, 5, 6 ret, en kryds V, og gentager ind i firkanten, indtil at jeg har 5 masker tilbage på omgangen, og slutter med 5 ret.